Som vi nok har gættet, så er vi på vej til Alta. Vi skal op og jagte nordlys. Det er mig og Hanses tredje jagt sammen, og vi håber selvfølgelig på, at det klapper, og det går, som det skal. Så kryds fingre. Nede i den rygsæk der ligger der ekstra stativ og kamera og en røv fuld af batterier. Belært af der får i års erfaring med, at kufferten ikke dukkede op, ja, så har vi lagt alt det vigtige ned i en rygsæk, så vi er sikre på at få den ned. Og vi kommer til Oslo, ja. Og så skal vi have morgenmad. Ja, det skal vi. Det skal vi. Og så skal vi sidde der i 3 timer. Ja. Og så skal vi videre. Så det er min forventning for Oslo. Det bliver godt det her. Det bliver herligt. Ja, vi er kommet ombord på flyet. Som vi snakker om tidligere, ja, det ser ikke så godt ud med vejret deroppe i Alta i dag, men vi håber selvfølgelig på det bedste. Vi er ankommet til Gardermoen i Oslo, og der har vi så næsten 3 timers ventetid, før vi skal flyve videre. Jeg skal bede om 2 af dem der. 1 af dem der. Ja, kan vi se det. Vi har lige fået en mail fra Glød, dem som skal køres ud på en nordlysjagt. Jeg spurgte dem i går, om det var muligt at skifte dag, mest fordi at vi ved, at der er stor sandsynlighed for, at der er meget skyde op i Alta i aften. Fordi det er egentlig først i morgen, vi skal ud med Glød på tur. Og de har lige svaret i mail, og de siger, at det kan faktisk godt lade sig gøre for os. Men altså, er det muligt for Glød at komme ud af skyerne? Altså, hvor langt væk skal man køre for at komme ud af skyerne? Og er det så bedre at vente til i morgen med den ultimative oplevelse, hvor vi ved, at det er klart vejr i morgen? Der er en ting med den her rejseform, som jeg aldrig rigtig vender mig til. Og det er altså det der med at stå op 4:30 om morgenen for at komme afsted. Så er vi kommet til Alta, og nu skal vi så med bussen. Og der har man nogle rigtig gode bustider, nemlig når der er tomt herinde. Ja. Det er bustid. Det er bustiden. Ja, men det er jo overskyet, men med lufttåler, som man siger. Altså, vi er fortrøstningsfulde, eller? Vi er fortrøstningsfulde. Vi kommer sagtens til at se noget. Ja, det tror jeg også, vi gør. Det tror jeg også, vi gør. Det er kun et spørgsmål om, der er nok udbrud, ikke? Jo, lige præcis. Ja. Jeg er simpelthen sådan i 7 sind. Ja. Men når man kigger den vej og den vej og den vej, ikke? Ja. Så er det jo vel begrænset, hvor mange åbninger der er. Det er jo lige det. Altså, hvis man kunne se over ved fjellene der. Ja. Men det foreløbig ser det jo ikke ud til det. Nej. Vi fik handlet en lille smule ind. Ja, vi har købt spegepølse. Ja. Vi har købt XXX large skinke. Vi har købt lidt smør og lidt tørt brød. Ja. Og kakao. Den er så vigtig til i aften, ikke? Fordi vi skal have varm kakao med på en lille gåtur. Vi blev enige om, at ikke at tage med Glød i aften. Vi venter til i morgen. Der kommer nok ikke noget nordlys, men vi gør det, at vi tager vores klapstole indkøbt til aften. Dem tager vi med ned i hullet, som kalder vi det, hvor vi sad sidste år. Så tager vi varm kakao med. Ja. Så tager vi whisky med. Ja, det gør vi. Og så sætter vi os ned. Ja, og så håber vi på, at der sker et eller andet. Og hvis der ikke sker noget, så bliver vi fulde. Så blev det aften. Vi står nede på parkeringspladsen foran hotellet og håber på det bedste. Der er en del skyer på himlen, vil jeg sige. Og ingen nordlysaktivitet sådan synlig lige nu. Ja, jeg tror, der kommer noget senere. Der er ikke noget som helst nu. Intet. Så er vi i gang. Vi har lige været inde og spise på Peppes Pizza. Dejlig mad faktisk. Det var helt okay. Ja. Så gik vi udenfor. Og hvad kunne vi så se? Jo, bag skyerne og bag det værste snefog, der kunne vi se, at der er nordlys. Så er vi gået ned i hullet, som vi kalder det for. Og kan du lige fortælle, hvad vi ser? Ja, vi ser ikke noget. Nej. Det er mørkt. Det er faktisk... Nej, ikke mørkt. Overskyet. Der er godt nok ikke antydning af nordlys på himlen. Ikke det. Og det er meget, meget overskyet. Jeg har jo ikke set en skid. Skal jeg bare sige af, når den ja, det tror jeg, du skal. Sådan. Ja, Claus. Tak skal du have. Nede i koppen her, er der simpelthen varm kakao nu. Det er nordlys, vi har inde på kameraet derinde nu, og vi filmer i real time. Det er første gang, at vi har kamera med, som kan filme nordlyset. Og jeg er faktisk imponeret over, hvor godt den kan filme det, fordi vi skal sige til jer, at det nordlys, I kan se på billedet nu, kan dårligt ses med det blotte øje. Vi har lige skænket os en lille whisky. Hold nu kæft, hvor smager den godt. Og
Det synes himlen åbenbart lige skulle præmieres, men vi lige fik en lille smule nordlys herude. Det fandt mig ikke meget. Ikke meget, nej. Man kan lige ane det igennem skyerne. Hold nu op, hvor er vi heldige, Hans. Hvor er det fantastisk. Nu forsvandt det. Det meste af det. Jo, men vi fik der en hel masse. Vi fik en masse. Der står stadig ikke noget der, men det er forsvundet lidt af den nu. Ja. Det var meget, meget flot. Og der er åben himmel, mere eller mindre. Jamen, himlen er åben lige nu, men jamen, det er simpelthen så heldigt, det her. Det er sindssygt, mand. Nej, nu fik vi filmet det, Hans. Nej, det er jo sindssygt, det her. Okay, jamen, folk derhjemme i stuerne. Det er helt sindssygt, som himlen bare blåser op lige pludselig. I løbet af 10 sekunder, så blev der simpelthen åbnet for sluserne. Prøv lige at se, hvordan gardinerne bevæger sig derude. Hr. Jacobsen deroppe, han giver os et kæmpe show lige nu. Og sådan som gardinerne bevæger sig på kameraet, sådan ser det ud i virkeligheden. Det er nordlys. Det er så imponerende lige nu. Det var overskyet, gråt og en lille smule sne i luften, da vi gik herned. Nu er himlen åben. Og da himlen åbnede sig, ja, så gjorde nordlyset sådan der. Wow. Prøv at se det op. Det er de gardiner, vi gerne vil vise jer. Det er sådan, det ser ud, når det bevæger sig. Wow! Og jeg kan se, den glider herinde, mand. Og se så der. Sådan der ser det ud. Wow, Hans. Hans, hvor er vi heldige, mand. Så smukt, Hans. Det er jo helt ustyrligt. Den laver det samme nummer for os igen, du. Nej! Hold kæft, hvor ser det godt ud, mand. Hvor er det smukt, mand. Det ser helt syret flot ud. Nej, hvor er det smukt. Jeg fik alle bevægelserne med. Ja. Hele gardinet op, du. Wow, en aften, mand. Tidligere på dagen, ja. Har vi været ude at se nordlys. Ja. Spændende, interessant. Ja. Flot. Overvældende. Bedre end nogensinde. Jamen, det er faktisk det største udbrud. Ja, jeg har sgu ikke set noget lignende. Og det er jo helt fantastisk. I hvert fald de 3 gange, hvor der går helt amok. Det måske tager 4 sekunder hver gang, eller sådan noget. Det er rigtigt. Det er så flot, så flot. Der så vi de der violette farver. Svagt lidt ude i siderne, ja. Men altså, ja, og det er jo selvfølgelig flot nok, men jeg synes mere, det er fantastisk at se, hvordan det bevæger sig så voldsomt. Ja. Godmorgen, her på anden dagen i Alta. Det var en fantastisk aften i går. Vi fik rigtig, rigtig meget nordlys, og det hele gik amok. Det var virkelig, virkelig fedt. Nu ser vejret lidt spændende ud i dag. Der er overskyet her. De har lovet opklaring i løbet af dagen, så vi håber selvfølgelig på det bedste. Og i aften skal vi jo ud med de professionelle mennesker ud på køretur. Det bliver noget af en oplevelse, det er der ingen tvivl om. Jeg vil lige vise jer, hvad det kræver af minimum af tøj, hvis man skal holde sig varm på sådan en tur. Der er selvfølgelig en jakke, en tyk trøje, en lang undertrøje, en lang underbuks, overtræksbukser, en indersok og en ulden sok og et par gode varme støvler. Det vil jeg anbefale mindst at have på. Derudover selvfølgelig en god hue og et par vanter. Jeg glæder mig rigtig meget, det må jeg sige. Ja. Jeg er ikke som et lille barn, men jeg glæder mig rigtig, rigtig meget. Jeg tror, det bliver en stor oplevelse. Det håber jeg. Det bliver en lang oplevelse. Ja.
Og jeg er helt overbevist om, at jeg falder i søvn på vej hjem i bussen. Det gør sikkert andre også. Ja. Kan vi filme nogle af stjernerne også? Jeg filmer faktisk stjernerne. Du kan bare ikke se dem her på billedet her, Hans, fordi det glærer så meget, som det gør. Ja. Somebody's a happy camper. Oh my God, it's beautiful. Hans, nej. Oh! Holy! Tak, herr Jacobsen. It's incredible. Oh my God. Kan jeg prøve at se det? Oh! Nej. Ja. Isn't it awesome? Isn't it fantastic? It's a dream. Have you seen it? I'm making a video right now. Oh, this is how the video will look like. Yeah. Come back home. Wow. It's not a time lapse, it's real time. Ja. Wow. Det udvikler sig, de opgår sig. Nej! Hvad så der, Hans? Nu går det amok. Du! Sunshine, mand! Ja. Nej, hvor er det flot, mand! Wow! Look up there! Wow! Wow! Nej, hvor er det smukt! Nej! Hvor er det vildt! Oh, wow! Hans, jeg filmer det! Se det her, Hans! Se det her! Nej! Nej, hvor er det smukt! Jeg filmer den der store. Hold nu kæft. Man aner ikke, hvor man skal kigge hen, men det går helt amok. Der kommer også en masse. Ja. Så du den røde deroppe? Jeg så mange ting. Nej! Prøv at se, hvor tæt det er på. Ja. Det er lige før, du kan røre ved. Det er under filmerne. Se. Ja. Der er der en mand for helvede. Hold nu op. Hold nu kæft. Nej, Hans! Men det er svært det der, fordi det er godt at se, det er også godt at se med farver. Ja. Hold kæft, det er... Nej, hvor er det smukt! Det danser! Jeg er ikke helt fokus, det kan jeg se. Du har ikke fandt noget. Prøv at se farven. Hold nu kæft. Vi har stået her i næsten 2 timer. Ja, 2 timer. Ja. Det har jo været sådan bare... næsten hele tiden. Ja. Op og ned, op og ned, ja. Og nu står det sådan og flagrer lidt derude, og det skaber nogle helt formationer. Uvirkelige former, simpelthen. Det virker, når man ser på det, så virker det som om noget, der kunne være en sand ørken. Ja, eller en havbund-agtig sådan... Ja. God morgen fra det vidunderlige Alta. Som I kan se, er der fuldstændig skyfri himmel heroppe. Det er næsten synd at tage hjem i dag. Men vi skal desværre hjem. Der er minus 18 grader. Himlen er fuldstændig åben, og jamen, altså, der er så lækkert der. Og vi fik en fantastisk oplevelse i går.